Vi skal bevise, at det der er en fuldstændig løsning til det der. Og det kan vi gøre ved at gøre prøve. Så vi starter med en differentierende, så det bliver til y mærke er lige konstanten, lader vi stå. C gange med den indvendige a gange e i a gange x'te. Og hvis det så passer, at vores differentierede funktion passer på udtrykket heroppe, så kan vi tage begge og sætte begge de differentierede funktioner og sætte lige med hinanden. Så får vi, hvad der står her. Det vil sige C gange A gange E opløftet i A i x'ene skal så være lige med, hvad vi har stående heroppe. Så vil sige A gange vores y, det er det samme som vi har stående her. Vi siger C gange E opløftet i A i x'ene. Så kan vi se, at der står det samme på begge sider, og derfor er funktionen rigtig. Men er det den eneste løsning? Hvis vi tager vores differentierede funktion fra før, vores y mærke lige med a gange y, og tilføjer e opløftet i minus a i x'en, så får vi y mærke gange vores e opløftet i minus a i x er lige vores a gange med vores y og gange igen med vores e opløftet i vores minus a gange med x. Og det udtryk kan vi så trække fra det her over på den her side, så vi får det lige 0. Så det kommer til at hedde y mærke gange e opløftet i minus a gange x minus vores udtryk a gange y gange e opløftet i minus a x og lige 0. Og det kan vi lave en god hjælperegel for herovre, hvis det ligner noget bestemt. For at komme videre med det her, så gør vi brug af produktreglen. Vi gør brug af produktreglen baglæns, så vi går fra det her udtryk til der, og så til der. Så vi kan erstatte det her udtryk og sætte lige med 0 med det der. Så ser det sådan her ud. Vi kan ændre det yderligere ved at gå ind og sige, så bruger vi Montigny-sætningen, som siger, at hver gang hældning er 0, er f af x lige en konstant. Så vi kan gå ind og tage vores f af x lige en konstant. Når vi så sætter det hele lige en konstant, så er vi egentlig ved at være i mål. Nu isolerer vi bare y. Så y er lige konstanten hedder så c. Så y er lige c divideret med e minus a gange x. Som kan omskrives til, at y er lige c gange e i ax. Og grunden til, at vi kan få e ax op, er fordi det er negativt, og når det er negativt, kan vi rykke det op og simpelthen gøre det positivt. Og det her, det er jo så det samme som vores løsning, som vi også gjorde ved at gøre prøve, så det er den fuldstændige løsning til den her.